shit. Kraftedeme ikke mere strøm tilbage med. 2%, mand. Kraftedeme utroligt. Opdaget den ellers i morges, mand. 4.000. Er du også træt af, at du skal oplade din telefon hele tiden, hver dag? Så skal du til at prøve vores nye PowerShirt. Den genopladelige mobilbare t-shirt. Åh, så nedtryk nu. Ja, jeg kan se. Jeg har lige brugt 4.000 på en mobil, men jeg kan 500 strøm i en dag. Så nu er der 10%. Det er ikke et problem med længere. Nå, Nej, okay. jeg har lige fået en helt ny powershirt. Hvad er det? Ja, det er en ny t-shirt, der lige kom på markedet, hvor du kan... Eller, den genererer strøm gennem varme og lyd. Jo. Og ja, derfor har jeg fuldstændig 100% strøm på hele tiden. Du har fået strøm på nu? Ja, hele tiden er igen. Okay. Du tager og prøve det. Rigtig lækkert. God kvalitet. Okay. Jamen, det er jo godt. Jamen, det vil jeg gøre. Det. Godt. Nej.